Nå, velkommen til. Vi skal sgu gang i næste afsnit af serien, hvor jeg prøver at bytte mig fra en kuglepen til en motorcykel. Hurtig opsummering. Indtil videre så har jeg byttet en kuglepen til en t-shirt for Ølingård, og den er været op på Den Blå Avis og Marketplace nu i en lille uge. Der er ikke sket så meget nu. Jeg har prøvet at pushe den til et par venner. Der er ikke nogen, der har bidt på. Så vi må se, om jeg snart kan komme videre fra det her og få lavet næste byt. Men I skal ikke snyde for lidt underholdning. Jeg skal ud og klatre i dag. Jeg er klatreinstruktør. Og det er natklatring i dag, så det er med pandelampe og ude i en mørk skov. Så det får jeg lov til at følge lidt med på i hvert fald. Så der er lidt at kigge på, så det ikke bare er ventetid. Nå, jeg prøver lige at køre en bane med pandelampe og GoPro. Jeg tænker at tage mørkegrøn. Det var så natklatring. Det var super fedt, men vi er faktisk allerede på dagen efter nu. Og der er nyheder. Jeg har lige tjekket Den Blå Avis. Jeg har også tjekket Marketplace. Der er desværre ikke kommet noget fornuftigt. Der er faktisk ikke kommet nogen bud på den, selvom jeg synes, den er mega fed. Til gengæld har jeg fortalt lidt vidt og bredt om projektet, og min ven Frederik har budt en bog for t-shirten. Det synes jeg var et godt bud, fordi at, det synes som om det er en fed bog, så nu vil jeg køre ud og bytte t-shirten her for en bog. Vi er landet. Lad os se, om vi kan få en fed bog ud fra den her t-shirt. Den er sgu meget pæn. Lidt krøllet, men altså, det er jo hvad der sker. Hvad så? Hej. Hej. Velkommen til. Tak. Lad os gå og se på det. Men de laver det lige nu. Så vi har noget, der har... Nej. Ekstra køredag. Ingen idé. Det var København, der var altid vejarbejde. Ja. Alle steder, hele tiden. Jeg skal nok se, hvad for en bog det er. Jeg kan sgu herop. Nej, det er sådan noget lort. Okay. Blue Ocean Strategy. Yeah. Det tror jeg godt, vi kan bytte for noget mere end en t-shirt. Men ikke. Jeg håber. Vi satser. Jeg skal ikke bruge den til noget i hvert fald. Fedt, mand. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor jeg har den. Men jeg har den. Fedt. Jeg må gerne få den. Fedt, man. Tak. Selvfølgelig. Så er vi så langt. Det er næste skridt. Så skal du bare læse på Den Blå Avis og Marketplace og se, hvad der sker. Men hvis du sidder derude og tænker, den her kunne jeg godt tænke mig at bytte mig til, og jeg har noget, som jeg ikke bruger, eller som det kunne være sjovt at komme af med, så sig til. Det er Blue Ocean Strategy, How to Create Uncontested Market Space and Make the Competition Irrelevant. Så det kan godt lyde som noget for en finance bro, men byd ind, hvis du vil bytte med den her super fine bog i mint condition.